Gordon over. Good, but not fire. Nope. Vi skal gennemspille de vigtigste numre faktisk nu. Det er godt. Det er godt. Men introen skal vi også nå med. Det skal vi også. Vi laver det. Prøv at høre, I har til klokken 19, det er om halvanden time, så mundler jeg. Men det vi gør nu laver vi lyd på med den. Så vi lader den gå ud, ja. Og så ruller vi hele lort ind, og tager nummer, og så går de ind, og så spiller vi to gange. Okay. Han siger så, at en time før, der bliver det sidste tryk, så er vi færdige. Ja, vores topdød. Vores top. Topdesigner, hun sidder lige og sætter den sidste. Stylist! Ja, det er jo altså. Jeg hedder Rikke Sandberg, og jeg har mit eget lille tøjfirma. Jeg har lavet Le Freaks kostymer de sidste 3,5 år. Jeg har lavet 12 kostymer plus vinger. Så det vil sige, at der er lidt mere end 12 kostymer. Ja. Så siger vi, at vi er rolling. Jeg fjerner lidt renseligt her. Det siger vi først bagefter. Christine, hvor længe har I planlagt det, der skal foregå her i aften? Det tror jeg, vi har planlagt. Jeg kan godt. Det er helt kanon. Ja, det har været planlagt næsten hele det her år, tror jeg. Lige omkring januar og februar stykker. Og hvor mange mennesker har været involveret? Altså, vi er jo 6 i orkestret, 4 blæser, en percussionist, 4 stryger, 8 dansere, jeg slet ikke huske det hele, 8 cheerleaders, en hel pigegarde og en enkelt tryllekunstner, og nogle korsanger, og et kæmpe kor også faktisk. Det bliver kæmpestort, det bliver virkelig, virkelig vildt. Bliver I aldrig uvenner? Jo, vi bliver uvenner. Vi kan sagtens blive venner, men vi er trænet i at blive gode igen, ret hurtigt. Og vi har været igennem rigtig meget. Så vi er blevet gode til at sige, nu tager vi beslutningen. Og nu gør vi det her, eller nu har vi besluttet det her, så det gennemfører vi. Hvem er far og hvem er mor i jeres band? Troels er helt klart far. Er Ejner så mor? Det ved jeg faktisk ikke. Ja, det ved jeg ikke. Et eller andet sted, så kunne det også godt være, at Henriette måske var mor. Vi har sådan lidt noget med, at vi har overpigen og vi har underpigen. Og overpigen, det er altså Henriette. Men jeg kommer stærkt deroppe.
Fordi jeg er fast Lefouik tilhænger. Og det er en fast tradition, at vi altid er nede og ser Lefouik, når de spiller. Og så er vi så heldige, at vi er en flok knægte, som tager ned og leger noget tøj. Og så er der nogle piger, der også tager ned og leger noget tøj. Og så mødes vi til Lefouik-koncerter. Ja, vi må sige, at Lefouik, det er blevet kult. Det er simpelthen blevet kult. Det er kult. Vi er, det kan ikke komme udenom. Vi er utrolig glade for at komme her i aften. Jeg har aldrig hørt det før. Nej, nej. Thank you.